mest af det. Mest af most. Ja. Hvem er den mest true person i verden? Svarer det ikke, Glenn? Hvad er den mest true i verden? Ej, jeg tror også. Ej, jamen jeg var bange for at ramme min trøje. Dit øje? Ja. Okay. Ja, jeg har faktisk andet på den. Så lad det gamle på den gamle. Ja, så flinger. Ja. Sådan. Ja, wow. Jeg mener det. Jeg vil